give en kæmpe stor hånd til Nikolaj Wulff, mine damer og herrer! Er der god stemning? Ej, hvor er det fedt at være her, mand. Tusind tak, fordi I er kommet, mand. Det her, det er jo det, man drømmer om. Det er jo aftener som i aften, vi har lyst til at optræde for og til. Og det er ikke altid, det er lige så fedt som i aften. Det kan jeg godt fortælle jer. For 2 måneder siden, der var det mig, der skulle stå for underholdningen til en sommerfest på Psykiatrisk Center i Ballerup. Det var noget andet, kan jeg godt tillade mig at sige. Jeg havde meget konkret for at vide. Nikolaj, det er bygning nummer 22. Det er klokken 18. Ring med ankomst. Og jeg kommer i god tid. Det er et stort sted, og jeg er derude. Og så kan jeg se, at bygning 22, der dufter ikke af sommerfest. Der er ikke nogen grill. Der er ikke noget høj musik. Der er ikke nogen glade mennesker. Så jeg tænker, okay, jeg skal bruge en voksen. Så jeg ringer. Hun tager den ikke. Jeg ringer igen. Hun tager den stadigvæk ikke. Så jeg tænker, nu går jeg ud og leder helt selv. Så jeg begiver mig ud på en ekspedition. Lettere forvirret. Helt alene. På Psykiatrisk Center. På jagt efter en voksen. Jeg render rundt, jeg ser lidt forvirret ud, og lige pludselig, så får jeg øje på en stor bygning, hvor der med endnu større bogstaver står Psykiatrisk Center Ballerup. Akutmodtagelsen. Ja, så der går jeg ind. Jamen, jeg skulle modtages, og det var ret akut. Og jeg kommer derind, der er helt tomt. Der sidder bare én dame i receptionen. Sådan her. Hvad kan jeg gøre for dig? Og så fik jeg lidt for højt, lidt for hurtigt sagt, hej, hej! Jeg skulle optræde til en sommerfest. Ja, det skal du i hvert fald. Hvis du tager mig i hånden gang, så fikser vi den, ikke? Ja, det er dejligt. Har du sygesikringskortet med? Og jeg tager hende i hånden, vi kommer ned en lang gang, og jeg kan godt mærke, at der er ikke nogen sommerfest der. Der er højst en mand i en hvid kittel, der kommer og konfiskerer min snørbånd. Men det endte lykkeligt. For jeg har sgu stadig min snørbånd. Og der var et show, og det er der også i aften. Velkommen til. Ja, men jeg kan godt mærke, at vi skal starte med, at jeg lige er nødt til at forklare den der pels. Der sidder nogen og tænker, hvorfor har du pelset Solly fra Monsters Inc? Hvad foregår der? Det er Halloween, og jeg er Elton John. Der sker det, at vi sætter stort show i sal, det bliver episk, ka-chow, wow, og jeg tænker, jeg er nødt til at have en pels på, for jeg havde gjort mig en frygtelig opdagelse, som jeg tænkte, jeg er nødt til at distrahere publikum fra at se det. Og jeg kommer muligvis til at ødelægge resten af showet, når jeg fortæller jer det her. For det, der skete sidste år, lige inden vi skulle tage de billeder, det var, at jeg havde et show, lidt ligesom det her, hvor efter showet, der kommer ingen ringere end Lasse Remmer hen til mig, fordi vi havde optrådt sammen. Ja, ja, ikke fordi jeg er 20 år yngre. Og Lasse... Ja, Emming Jensen, han er tyk. Lasse, han siger til mig, Nikolaj Wulff, jeg har tænkt på dig i forbindelse med et gameshow til tv. Og der havde jeg da sådan, nå, okay, her Lasse Remmer fra Stormester på TV2. I bedste sendetid. Hvad har du tænkt? Bliver jeg kendt nu? Og Lasse siger, ja, men du kommer ikke til at bryde dig om det. Jo, ser du her tidligere dag, der var jeg ude og lave et quizshow sammen med Lars Hjortøj til TV2 Charlie. Mhm. Jo, ser du, i quizzen, der var der et segment, hvor Lars og jeg, vi skulle gætte photoshoppede billeder af danske kendte. Og jeg kunne simpelthen ikke se andet end dit ansigt på min skærm, da der opkom et photoshoppet billede af Mette Frederiksen, men som mand. Jeg er Mette Frederiksen. Jeg er far med det. Er det ikke frygteligt? Jeg ligner landets statsminister. Jeg er ikke nede med det. Det er jeg nødt til at sige. Den joke skal man lave. Først så tænker jeg, om det er jo fordi, jeg udstråler den samme autoritet som et statsoverhoved. Ja. Jeg ligner en kvinde i midt 40'erne, der har født 2 børn. Der var også en del af mig, der tænkte, ej, jeg er glad for, at det ikke er Lars Lykke. Så mange fadøl kan jeg slet ikke drikke.
Hvor er det bare ned? Jeg er en mand på 27. Jeg er på ingen måde i kontakt med mine følelser, så jeg anede ikke, hvordan jeg skulle reagere, da jeg fik det her at vide. Først så var jeg lidt vred. Lidt overrasket. Så gik jeg ud, så slettede jeg alle mine sms'er. Det var de tre trin i mit følelsesregister, jeg havde at arbejde med. Man går ud, man spiser en makralmad, man skyder nogle mink lige i face, og så tænker man, det må være en dag. Jeg ligner landets statsminister. Det er jo frygteligt. Jeg har en gang fået at vide, hey Nikolaj, ved du, hvem du ligner? Mm-hmm. Du minder mig om Merete Mærkedal. Merete Mærkedal, hun er skuespiller, meget dygtig, og hvert år er hun med i Cirkusrevyen, hvor hun laver en spot-on parodi af Mette Frederiksen. Tak for den, altså. Det er jo ikke rart. Jeg ville ikke have, at det skulle være rigtigt, så jeg gik ind på min Instagram. Jeg lavede en afstemning i story. Ligner jeg, eller ligner jeg ikke landets statsminister? Resultatet af afstemningen blev, at jeg slettede opslaget igen efter 8 minutter. Vi var ude i stedet 95-5, men den helt store kigger for mig var min lillesøster, der er 3 år yngre end mig, der havde set opslaget og svaret, åh, det er der også mange, der siger til mig. Så den har bare vedtaget, mand. Velkommen til pressemødet. Du må altid drømme om at gå ind i stand-up og blive et kendt ansigt. Ikke på den måde. Jeg lavede mig en profil inde på, på TikTok. Er der andre, der er på TikTok? Må lige se. Nå, hvor dejligt. Vi er nogle stykker. Det er hyggeligt. Og det, jeg poster, det er meget sådan noget mig, der filmer mig selv og siger, hey, hvor er skiløjen henne? Den er pist væk. Jamen, det var en af de gode. Og den slags jokes har betydet, at jeg har fået en farlig masse fans på 12. Og folk på 12 på internettet, de er syge i hovedet. Jamen, de har ikke noget filter. De skriver altid det første, der falder dem ind. Det er Ekstrabladstationen på miniput-niveau. Der alt ryger bare direkte igennem. På et tidspunkt, jeg lavede en video, hvor jeg skrev, sådan her går folk igennem en dør. Og så havde jeg skrevet danskere, og så går jeg igennem en dør. Så havde jeg skrevet svenskere, og så går jeg igennem en dør. Så havde jeg skrevet folk, der godt kan lide ananas på pizza. Og så gik jeg ind i en dør. Er du sunshine? Det fik meget respons fra folk, der rigtig godt kan lide ananas på pizza. Jeg var public enemy number one i den uge. Folk havde mig. Der var en, der i ramme alvor skrev, altså, jeg kan godt lide ananas på pizza, og jeg går ikke igennem dørsten der. Mm-hmm. Og så var der en, der havde svaret hende med, du lyver. Og så han svaret, nej. Så hun svaret, jo. Det fortsat 16 kommentarer ned. Og det stoppede kun, fordi de blev afbrudt af en eller anden, der havde set videoen rigtig længe, og svaret, så må jeg være svensker. De er fantastiske. Det er sjovt at have en fanbase på 12. Jeg skulle optage på en skole af alle steder på et tidspunkt. Og inden showet, der er der nogle 7. klasser, der får øje på mig. Og der kommer en hen og spørger, må jeg spørge om noget? Ja. Kan vi tage en selfie? Vi tog en selfie. Der kommer en ny hen. Må jeg spørge? Ja. Kan vi tage et billede? Vi tog et billede. Ingen problem. Kommer en tredje dreng hen. Må jeg spørge om noget? Og der er jeg helt kokkis. Ja, det kan vi godt. Hvorfor vil folk have taget et billede med dig? Au. Så må jeg jo forklare ham, det er fordi, de synes, jeg ligner Mette Frederiksen en lille smule. Det kan jeg faktisk godt se. Må jeg få en selfie? De er så søde. Jeg blev genkendt i Horsens Bycenter af alle steder. Der kommer 2 12-årige drenge gående forbi mig, og jeg kunne fornemme, at jeg blev genkendt, fordi i det, de passerer mig, kan jeg høre, at fodtrinene de stopper. Og så kan jeg høre den ene sige til den anden, var det ikke ham der for det der? Jeg tror, det var ham der for det der. Og så kan jeg høre på fodtrinene, at de vender om og løber efter mig. Så jeg tager den i opløbet og vender mig om og siger, hey, hvad så, drengen? Og ham den ene, jeg har aldrig set en dreng så starstruck. Han peger bare på mig og siger, wow. Og så er der ingen, der siger noget. Der går 10 sekunder, der sker intet. Altså, hvis en mands øjne, hvis en drengs øjne kunne tale, så har de sagt, hvordan er du kommet ud af min iPad? Der sker ingenting. Så jeg griber den. Jeg er lidt proaktiv. Jeg siger, nå, jamen, hvordan går det, boys? Ja, 100. Og så er der ingen, der siger noget. Jeg ved jo godt, at autografen er død, og de måske gerne vil have et billede. Men de spurgte ikke. Og jeg spørger heller ikke. For hvad hvis de sagde nej? Ham har jeg ikke lyst til at være. De kommer hjem sådan, nå dreng, hvordan var Horsens Bycenter? Der var en mand, der ville have et billede med mig. Det er ikke en mand, man har lyst til at være, vel? Der er nogen inde på TikTok, der har lavet en profil, der hedder snabel-a, jeg elsker Nikolaj Wulff. Og da jeg så det, så tænkte jeg, ej, hvor det pænt af jer. Og så klikkede jeg ind på den, og så jeg, det var sådan en hade-account.
med 1600 følgere. Altså 1634 mennesker, der er samlet samme sted med et formål, og det er, at jeg er lidt øferen. Grunden til, at den bliver ved med at forfølge, det er, fordi ham, der har profilen, han poster en ting dagligt. Han poster en video, hvor i den ene side, der kører der noget, jeg har lavet. Det er mig, der siger, prisen på milkshake er stedet. Jeg er rystet. Og så... Det var en af de gode igen. Og så i den anden side, der kører der en video af ham, der har profilen, hvor han filmer sig selv lige op i ansigtet i den vinkel, vi andre kender som, hov, hvor er det frontkameraet? Hvordan har jeg så mange hager? Og så sidder han bare... Og så har han skrevet teksten. Jeg ser Nikolajs videoer, indtil jeg griner. Dag 1. Ja, det er sjovt fundet på. Men vi er også på dag 411, og vi er lidt træt af det. Der er altid nogen inde i kommentarfeltet, der skriver, så kommer du til at vente længe, var. I kan også finde mig i kommentarfeltet. Jeg skriver også sådan, nå, hvor er I sjove, dreng. Og så svarer de mig med, vi håber, du dør. Like og subscribe. Du lukker bare bøtten, mand. Det er sjovt at have så mange fans på 12, fordi ja, det betyder, at jeg har jo teknisk set en karriere, når din dag får nogle konfirmationspenge. Nå, men jeg er ikke selv konfirmeret, og det er egentlig lidt mærkeligt. Jeg er non-firmeret, og dem, der har konfirmeret, de har været i kirke, og de har taget stilling, og de ved præcis, når de har været op og sige trosbekendelsen, så er de konfirmeret. Ja, jeg er non-firmeret. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg blev det. Jeg har som sådan ikke taget stilling. Jeg fik bare valget mellem, Nikolaj, vil du i kirke en gang om ugen, eller kunne du tænke dig at møde 10.30 hver torsdag? Så tror jeg gerne, jeg vil møde 10.30. Og så meget stilling har jeg taget, og jeg fik stadig en fest. Jeg forstår det, men jeg har som sådan ikke gjort mig fortjent til det. Det er en GoFundMe for folk, der ikke skal holdes udenfor. Det er virkelig, virkelig spøjst. Også fordi, man fejrer jo egentlig ikke noget. Jeg har ingenting gjort. Har I set Alice i Eventyrland, der hvor den ene gale hattemager holder fest med den anden gale hattemager og siger, nå, har du også ikke fødselsdag i dag? Nå, men jeg har også ikke fødselsdag, nå, så slet ikke tillykke til dig, til mig, til dig, til mig, til dig. 8 minutter med det. Det er et LSD-trip af en Disney-film, og jeg ved ikke, hvad der foregår. Jamen, det er jo en ikke-fødselsdag. En non-firmation. Vi fejrer jo ikke noget. Du ser det ikke andre steder. Jeg har aldrig været til ubryllup. Jeg er 27. Har et hav af venner, der bliver gift. Jeg skal ikke giftes forløbig. Så I er inviteret til på lørdag. Jeg sender en gaveliste ud her lige om lidt. Det bliver hyggeligt. Ubryllup, mand. Det kan også være, det er bare en undskyldning for at holde en dejlig familiefest. En fest i familiens skød. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker sammenkomster med familien. Det er altid så hyggeligt. Noget af det bedste, jeg ved, det er juleaften, når vi rafler. Altså rafle er noget... Jeg elsker rafle. Det er det bedste, jeg ved. Og jeg møder altid op med sådan helt coke-agtige øjne. Sådan, jeg rafler jer midt over. Jeg elsker at rafle. Jeg går alt for meget op i det. Og det, der skete her sidste jul, det er, at... jamen, der er nogen, der synes, åh, det er lige hårdt nok, ikke? Det skal sgu være hårdt. Og jeg havde virkelig glædet mig. Jeg havde virkelig glædet mig til pakkelej sidste år. Og så fik jeg den rigtig gode plads ved bordet, lige ved siden af min mormor. Min mormor, hun er lige så sød, som hun ser dårligt. Så jeg var ikke deltager. Jeg var førerhund i en halv time. Det var frygteligt, for det var sådan... Hvad er det? Det er en femmer. Nå. 30 minutter. Og så hun endelig ramte noget. Hvad er det? Det er en sekser, mormor. Du må vælge en pakke. Ah, den laver du ikke med mig. Oh, den er god nok. Du må vælge lige, hvad du har lyst til på bordet. Der er frit valg. Verden er din østers. Så vil jeg gerne bede om den lange hvide derovre. Ja, det er køkkenrullen. Den må du godt få. Men der er også så meget andet, der er godt. Kan du ikke vælge noget andet? Ja, så vil jeg gerne have den store sorte deromme bagved. Ja, det er mors nye kæreste. Og så synes jeg ikke, vi snakker om andre mennesker. Der skete det i weekenden, at jeg og mine venner blev ejset. De havde gemt en Smirnoff Ice et sted, og jeg fandt den, og reglerne siger, så skal jeg drikke den. Og jeg synes, det er frygteligt. Der er ikke noget værre, end at blive ejset. Hele den der icing-leg, det er en form for æggejagt til påske, men så i stedet for æg, så er det Smirnoff Ice, og i stedet for påske, så er det Jesper. Det er...
Det er simpelthen så øv. Og det værste er, måden jeg blev ejset på. Min ven, han havde lagt en Smirnoff Ice i kummen. Ja, han havde heller ikke trukket ud. Det var ikke... Det smagte af lort. Og det værste var... Det værste var, han havde jo lukket mig derud ved at sige, Nikolaj, du skal lige ud og se, hvad jeg har lavet. Ej. Grineren, men... Jeg synes simpelthen, det er så ærgerligt. Jeg bryder mig ikke om at blive ejst, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af at give gengæld. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge de søde mennesker her i København i aften. Hvordan giver jeg gengæld? Er der nogen herinde, der har det perfekte sted, man kan gemme en ice? En skuffe? Ja, tak. Der... Bukserne? Du har nogle andre venner, end jeg har, kan jeg godt mærke. Der er nogle gode bud i bukserne. Er der flere bud på, hvor man kunne gemme en Smirnoff Ice og ikke få en voldtægtsdom i handskerummet? Ja, tak. Så man kan få en overraskelse og en spritdom. Det kan jeg godt lide. Handskerummet, dejlig bud. Køleskabet. Jamen, den kan jeg egentlig godt lide. Jeg er selv ude i lidt af det samme. Min store masterplan lige nu er, jeg vil gerne invitere på brunch, og så vil jeg på bordet. Jeg vil ikke sætte nogen drikkevarer. For så når de siger, hey Nikolaj, hvor kan man få noget at drikke? Så siger jeg, den er i køleskabet. Og så kan han gå derud, og så åbner han køleskabet. Og så bag ved 2 liter æblemost. Der er der en Smirnoff Ice. Nej. Og så klokken 11 om morgenen, det er comedy. Og så bag ved den Smirnoff Ice, der er der en mere. Nej. 2. Nej. Der kan man da kraftedeme bare se. Og så bag ved den, der er der en mere. Jeg vil have 18 flasker Smirnoff Ice inde i mit køleskab. For jeg har nemlig været i Flækgård. Og jeg har købt et meget dybt køleskab. En form for babushka icing. Det synes jeg kunne... Det er i hvert fald min masterplan, men jeg ved bare ikke, om det er noget, der vil fungere. Det er interessant, det med icing, fordi folk har så mange gode idéer til, hvor man kan gemme en Smirnoff Ice. Og jeg tror, det kommer sig af, at det ikke er en popkultursting. Jeg er ret sikker på, at det er en ting, vi har haft siden 1800-tallet. Jo, jeg er ret sikker på, at det var H.C. Andersen, der i sin tid opfandt... Jeg er ret sikker på, at det var ham, der er meget kendt for at have sagt... Nu må jeg rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg er ret sikker på, at det var H.C. Andersen, der er meget kendt for at have sagt, at ice er at leve. Det er ret sikker på, at det var H.C. Andersen, der sagde. Ja. Jeg stod engang i en 7-Eleven, hvor på et tidspunkt så kommer der en ældre dame på 77 og sætter en Smirnoff Ice på disken og siger, den skal jeg have. Tror jeg. Hvad er det? Og så skulle jeg forklare en dame på 77, hvad en Smirnoff Ice var. Og jeg havde sælgerhatten på, så jeg sagde, det er sådan en rigtig lækker alkopop. Der er gode sager i. Den er meget sommerdrik-agtig. Den er som en sommerbrise. Ja, ikke en briser, men god. Det er den i hvert fald. Og mens jeg prøver at smøre tyk på, så står min kollega Martin på 25 fra Næstved ved siden af og siger, nej, det der, det er sgu da lod og benzin. Ja. Hun købte den, ikke? Ja, men vi har det sjovt, mine venner og jeg. Vi har et vennepar, der lige har fået en datter, og de har givet hende det nok dårligste navn i verden. De har valgt at døbe hende Fiona. Det kan være et udmærket navn, hvis der sidder nogen i aften og hedder Fiona. Fuck et lortenavn. Jeg forstår. Det er jo ikke engang et navn til en hamster. Det er... Når jeg spurgte moren, hvorfor har I valgt at døbe hende Fiona? Og hun svarede mig helt alvorligt med, det var fordi mig og Mansi, ikke også? Vi sad lige og Netflixen chillede lidt en aften. Og så var der en scene med en, der hedder Fiona, og så tænkte vi bare, ej, total nuser navn. Og jeg havde det sådan lidt, gider I godt lade være med bolle til Shrek? Men hvis man har lyst til det, så skal man da bare gøre det, men du kan ikke være det bekendt over for din datter, der skal leve et helt liv og vide, hun var 5 minutter fra at hedde Æsel. Så skulle det bare være for at drille nogle folkeskolelærer om 10 år, ikke sådan helt. Ja, så skal vi se, Markus, super. Marius, dejligt. Er der en grev Farquhar her i dag? Jeg tror ikke selv, jeg skal have børn forløbig. Og det er mest fordi, vi er tættere på et ubryllup efterhånden. Der er sket det, at efter 6 års samvær, så valgte min nu ekskæreste, at det skulle ikke være os mere. Og det har været en brutal proces. For når man har været sammen så længe, så skal man til at dele alting lige over mellem, altså mellem sig. Og jeg har i hele det forløb fundet ud af, at jeg ejer ikke noget af værdi. Jeg ejer ingenting. Vi havde været igennem SU-møllen så længe, at der var ikke noget, der skulle deles lige over. Så det var lige dele praktiske genstande og ting med affektionsværdi. Og hun vil rigtig gerne have hunden. Og svurperen. Så det fik hun, og jeg har ikke set hende siden. Det var bare... Og det er et nyt liv, jeg skal til at leve. Altså, jeg savner hunden, men fuck, jeg mangler en svurper. Og nøj, hvor sidder der 200 mennesker og tror, jeg har en shih tzu på en sugekop lige nu. Oh.
Det har været virkelig hårdt, for jeg har fundet ud af, at jeg er meget stereotyp mand i 20'erne. Jeg kan ikke finde ud af at bo alene. Det har været frygteligt. Jeg har vandet en plante af plastik i 6 måneder. Ved I, hvordan jeg fandt ud af det? Den skvulpede over. Jeg er jo idiot. Jeg er ikke længere imod fnugruller. Jeg har mange år været modstander af fnugruller, fordi jeg tænkte, det er da meget smart, men efter sådan 7-8 rull, så er det lige til at smide ud. Indtil der var en af mine kammerater, der sagde, Nikolaj, du ved godt, man kan... Hvad? Jeg er jo idiot. Skal jeg også vise dig, hvordan toiletpapir fungerer? Det er jo bare sådan en bold, man lige... Der har også været gode ting med hele det der break-up. Jeg har begyndt at spise lidt mere varieret. I går, spaghetti bolognese, ja. I morgen, pasta kødsauce. Jeg synes, jeg gør det. Jeg synes, jeg gør det aldeles fremragende. Jeg kan også fortælle, at i min stue, der er vi nu gået fra intet mindre end 4 drømmefangere til 0 drømmefangere. Ja! Tak skal jeg have. Og det har jeg været meget glad for, men jeg har også begyndt at få nogle mareridt om, de der kommer tilbage. Jeg synes egentlig ikke, drømmefanger er så pæne, men det er nok fordi, jeg forstår dem, ikke? Altså, du har taget en lille hul og hopring og viklet snor rundt om, og så er der noget spindelvæv i, og så er der nogle fjer nedunder. Altså, det er en, hvad kan man fange med det? En fuglederkop, og så kan man hænge den herop i hjørnet sammen med de andre dårlige ordspil, og så kan man sige, det er en form for aften. Der er mange, der har spurgt mig, Nikolaj, hvem har vundet break-uppet? Og jeg kunne rigtig godt bruge en sejr. Jeg tænkte, kan man vinde noget? Ja, du regner bare efter, hvem er kommet bedst videre. Og jeg har tænkt lidt over det, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan jeg har haft det, siden hun forlod mig. Fordi min ekskæreste, hun har begyndt helt frivilligt at deltage i reality-fjernsyn. Hvis det ikke er en skrivebordssejr på 3-0 lige der, så ved jeg ikke, hvem der har vundet break-uppet. Hun er med i den nye sæson af De Dyre Piger. Har I set det? Nej, det er en form for luksusfælden for folk, der ikke har indset det endnu. Det er... Nej, men det er piger, der køber alt for mange ting, som er alt for dumme. Altså, 4 drømmefanger. Altså, hvad i helvede foregår der? Jamen, der er altid mange, der kommer hen og spørger, Nikolaj, hvem er dem i programmet, er det, hun er? Du vil sige, det er hende, der har en hund med en swapper på hovedet. Jeg er kommet tilbage på datingmarkedet, fordi jeg tænkte, det er bedre at bruge sin tid der, end på onani og kanelgifler. Og det har været en brav oplevelse. Jeg har været på Tinder i én samtale, så kunne jeg ikke mere. Jeg havde egentlig en okay samtale med en kvinde, men hun valgte på et tidspunkt at skrive, Nikolaj, du skal bare lige vide, at nogle gange, så kan jeg godt være lidt af en frækker tiger. Arr. Ja. Og hun havde stadig det med 2 G'er. Jeg ved ikke, hvordan man... Ja, så var hun en fræk tigger. Hvad helvede svarer man til det? Hvad er det for en syg form for rollespil? Nå, men så er jeg Mark Johnson. Ude fra 82-ty. Og jeg kunne godt tænke mig hus for by. Ja, det er ikke et rigtigt stand-up show uden joke fra nullerne. Det er... Det skal man have. Jeg går og mistænker Mark Johnson for at være min revisor. Jeg var nede, og jeg havde et par spørgsmål til ham i forhold til omsætningstallene for anden kvartal 2021. Og jeg siger, altså er den god nok? Hvor til min revisor svarer... Altså, det perser! Ja, der skal også være en joke til dem, der har set boogie-listen i 2005. Det er der plads til. Min revisor. Der sker heller ingenting i mine Instagram-DM's. Jo, der er nogle 12-årige, der skriver, hej Nikolaj, jeg har spurgt mine forældre, om vi kan booke dig til min konfirmation. Det er altid efterfulgt af en ny besked, hvor der står, de svarede nej. Jeg har været i byen på et tidspunkt, hvor jeg var tæt på at score. Ja, wow. Eller jeg snakker med en kvinde. Og hun fortalte mig, at hun engang var lesbisk, men det er hun ikke mere. Så jeg forsvarede, det forstår jeg ikke. Og hun uddyber så og siger, nej, jeg er panseksuel, og jeg er en hvid straight guy midt 20'erne. Så jeg har sagt, det forstår jeg stadigvæk ikke. Nej, det betyder bare, at jeg er til lidt af det hele. Ja.
Jamen, min seksualitet, den er meget defineret af altså det rum, jeg er i, og den stemning, der er på aftenen, den vibe, der er, og de mennesker, jeg står sammen med. Og i det, hun siger, de mennesker, jeg står sammen med, så kan jeg godt finde, at hun rykker tættere på mig. Og så siger hun, jeg kan godt fornemme, at på sådan en aften som i aften, når jeg står her sammen med dig, så er jeg virkelig lesbisk. Au. Ret godt tidspunkt lige med Mette Frederiksen på. Jeg siger ikke, jeg scorede. Jeg siger bare, der blev udskrevet valg den aften. Og ja, den joke giver som sådan ikke mening. Men jeg kom i stemmeboksen, og det synes jeg er en glimrende afslutning på den her historie. Jeg har venner, der er bange for... jeg har venner, der har fobier for både klovne og tandlæger, og det forstår jeg overhovedet ikke. Jeg vil godt kunne forstå det, hvis du var bange for, at din tandlæge skulle vise sig at være en klovn. Det synes jeg ville give mening, hvis du sad helt panisk angst ude i venteværelset og kiggede ud på parkeringspladsen, og der ankommer din tandlæge i en lille bitte bil. Og ud af den lille bitte bil, der kommer der en anden tandlæge. Og en anden tandlæge. Og en anden tandlæge. 10 tandlæger kommer der ud af en lille bitte bil. Og 9 af dem anbefaler Colgate. Du sidder i venteværelset, der kommer en mand ind i stor kittel på ethjulet cykel. Ja, herr Andersen, så er det dig. Bot, bot. Kommer ind, sidder i stolen. Ja tak, det er super. Så skal jeg se. Skalpel. Dejligt. Tak. Yes. Lavkage. Sladesh. Skal du have noget at skylle efter med? Så prøv at kigge ind i blomsten engang. Jeg vil godt kunne forstå den fobi, men jeg vil også synes, du selv er lidt udenom det. Hvis du ikke har luret den, når du ringer op og bestiller tid. Jesper Gær-tandlægerne, et øjeblik. Hallo? Er det comedy? Det tror jeg nok. Sidst jeg var på datingmarkedet, der var der noget, der hed Netflix and Chill. Der kunne man lige på en dating-app eller til en kvinde skrive, hey, Netflix and Chill, hvilket på nydansk dengang betød. Og nu er jeg tilbage på datingmarkedet, og så har jeg fundet, det kan man ikke mere. Nu skal man gøre sig umage. Nu skal man invitere over til en film og prøve at sætte en stemning. Man skal sådan virkelig prøve at lægge sig i selen. Man inviterer over. Hun siger, ja, god start. Men man lufter lidt ud. Man sætter en film på, der kan sætte stemningen. Ja, ja, Shrek den tredje. Og man gør lidt rent, ikke? Og man vander planterne, og man tør op igen, og... Og så kommer hun over, og det er altid spændende, fordi man, som mand, der ved man jo godt lidt, hvad man håber på, når der kommer en kvinde forbi. Og en kvinde ved sikkert også godt, hvad en mand håber på. Og det plejer også at være sådan, at kvinden har bestemt sig på forhånd, om der skal ske noget eller ej. Jamen, der bliver klart det her, ja tak. Jamen, det er virkelig interessant. Det er, altså, det er Schrödingers Tinder-date. Det er virkelig, virkelig for viderekommende. Jeg har aldrig helt været sikker på, hvordan og hvorledes... Altså, jeg er dårlig til at mærke stemningen, indtil der var en af mine veninder, der fortalte mig, at du kan jo se, om hun har besluttet sig, om der skal ske noget på forhånd, hvis hun inden ankomst har matchet sit undertøj. Er der en kvinde her i aften, der må lige kan bekræfte mig i, at kvinder matcher deres undertøj, hvis der skal ske noget, når de tager på visit? Det er rigtigt. Ej, tak. Men jeg har aldrig været god til de der cues, så nu skal jeg også lige til at kigge efter undertøj lige pludselig. Så det er sådan noget, når man åbner døren. Hej, hej. Kan du række mig chipsene? Hvilke chips? De ligger dernede. På et tidspunkt så var der en kvinde, der sagde til mig, Nikolaj, du skal bare lige vide, at jeg har ikke nogen trusser på. Så der blev jeg forvirret. Men det matcher jo ikke. Hvad skal man så kigge efter? Jeg gik i panik, jeg svarede, det har jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvordan det gik. Altså, jeg prøvede alle de der helt standard moves, ikke? Jeg rykker tættere på, hun rykker længere væk. Der er alle de der helt standard. Men det er spændende. Det synes jeg. Jamen, jeg begynder at se verden på en anderledes måde, efter jeg er blevet single. Det er virkelig spøjst. Er der andre end mig, der har bemærket, at de der bukser, de kvindelige ansatte har på McDonald's, sidder fænomenalt? Wow, 2. Jamen, det var da dejligt. Jeg kan fornemme, at alle andre køber den ikke rigtigt. Jamen, nu skulle jeg lige til at
til at belyse en samfundssatirisk problemstilling om kvinder, der bliver seksualiseret på arbejdspladsen. Men der er to, der er med mig, og resten sidder og kigger på mig. Som om jeg har karantæne fra McDonald's i Skovlunde. Det er ikke det, der er til. Det er glad, Saxe. Svært at være woke, kan jeg godt mærke. Vi sidder og kigger på det. Det er jo ikke fordi, jeg går direkte forbi den store iPad og skal bestille op ved disken. Det kan man sige, hej. Jeg skal have Big Mac. Ja, tak. Hvad for en? Den nederste. Ellers andet? En til. Det er overhovedet ikke der, vi er. Jeg har stoppet med at se nyheder. Jeg kan forstå på nogen, at priserne på el, vand og varme er afsted. Det forholder jeg mig overhovedet ikke til. Prisstigninger på McDonald's til gengæld. Har I set, hvad der foregår? En cheeseburger koster 12 kroner nu. Det er jo ikke et coin over for mere. Det er et coins over for os. Jeg ved ikke, hvad det er, der foregår. Og Mette, mor, kan vi få et hjælpepakke til nogle chili cheese tops? Jeg synes, det stikker af. Det er for meget jo. Det er virkelig, virkelig voldsomt. Altså, mit liv er Big Mac-indekset. Det er på McDonald's, jeg får nyheder. Sådan er det bare. Big Mac-indekset. Det er min BMI. Det er... Har I set, de har lavet den der homestyle-menu, som er Michelin-kokke, der har lavet deres egen McDonald's-burger. Og så er den tilberedt af folk på mindsteløn, der ikke gider være der. Den hellige treenighed. Kan du give 105 kroner for at velbekomme bon appétit? Det er en dårlig handel, synes jeg. Har jeg aldrig tænkt over, hvor mærkeligt det er, at vi køber mad på McDonald's af folk, der ikke laver mad derhjemme? Det tror jeg ikke, de gør. Og så homestyle. Der er ikke nogen, der har taget på McDonald's for at få en gastronomisk oplevelse. Det tror jeg aldrig er sket. Jeg tror alle herinde, når de går på Mac'en, så bestiller de nogenlunde det samme hver gang. Ja. Det tror jeg i hvert fald. Jeg kan ikke lide at prøve nye ting. Det er derfor, jeg tager på McDonald's. Der har tingene ligget der længe. Og så den der homestyle, det er så vildt et koncept. Der var en af Michelin-kokkene, der havde luret den. Han var med, fordi han havde lavet en bøf burgundy, som indeholdt rødvin. Det er smart. Der stod på plakaten, hey, der er procenter i, pas på. Det er en genistreg af dimensioner. Det er jo ikke bare tømmermandsmad nu, det er også en reparationsbajer. Det er ret godt lavet, synes jeg. Det er ikke Michelin-kokkene, der skal gå ind og give deres besyv på, hvad der er en McDonald's-ret. Det er jo os selv, der laver den rigtige homestyle. En homestyle, det er, når jeg bestiller chili cheese tops på siden af og putter dem ind i min burger. Det er en homestyle. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set Kasper Drømme på TikTok. Ham der madanmelderen, der hvor han så kører han ud, og så køber han noget snask, og så siger han, åh, lad os se, hvad det kan. Og så kan det være, det kan noget. På rekordtid, han har fået 200.000 følgere og en bil, der lugter af frityre. Det er virkelig imponerende, det han har gang i. Og jeg har fået at vide, at han har lavet den hemmelige menu på McDonald's. Han har lavet drømmebøgeren. Kasper drømmebøgeren. Og det er sådan, hvor du går op og bestiller en almindelig cheeseburger til 12 kroner, og så pimper du den bare for sindssygt. Du putter ekstra bøffer i og tasty sauce, og du skal have den skåret over på sjov, og så skal du spise den ned i hjørnet mod Mekka. Det er... Der er utrolig mange tilføjelser på. Den ender med at koste, hold nu godt fast, 56 kroner. Er du klar over, hvor meget du skal pimpe en cheeseburger for at gå fra 12 kroner? Til 56. Det er ligesom de der drenge, der har en slidt Fiat Punto og bruger en 250.000 kroner på hækspoiler og højtalere. I kunne have fået en rigtig menu for de penge. Det er jo som en kvinde på 90 med nye bryster. Jeg vil gerne have noget andet. Men lad os da se, hvad det kan. Kasper Drømme, den rigtige homestyle-menu. Det er dem, vi selv laver. Jeg skulle mødes med min kammerat, Musa, ude foran McDonald's på et tidspunkt. Og Musa, han ringer mig op og siger, bro, jeg bliver forsinket. Er du ikke lige sød at gå ind og bestille for mig? Jeg skal bare bede om en McBacon, men uden bacon. Og der tænker jeg, det kan jeg godt. Så jeg går derind, og så siger jeg, hej, hej, jeg skal bede om en McBacon, men uden bacon. Og så står der en dame og kigger på mig, som om jeg har bestilt en filet-o-fish med vilje. Du skal have hvad? Og vi står og diskuterer, og sådan, skal du have det ved siden af? Nej, nej. Bare McBacon ud bacon. Det ender med, at jeg får den ikke. Hun synes, det var så mærkeligt. Jeg bliver sendt ud af butikken. Jeg mødes med Musa, der siger, bro, hvor er den henne? Og jeg siger, jeg fik den sgu ikke.
hold af mig. Og så går vi ind, og så siger Musa, hej, jeg skal have en McBacon uden bacon. Og så får han den. Jeg ved ikke, hvad det er, der er sket. Der har stået en eller anden ekspedient, dame bag disken. Kassedame. Der stod en McDonald's-luder, og hun ville ikke sælge mig en McBacon uden bacon. Og så går han bare ind og siger, ja, det kan vi godt. Og Musa går ind, og han får den. Og jeg kan simpelthen ikke lure, hvad der er sket op i hendes hoved. Jeg tror, at hun har en forudindtaget holdning om, hvem vi er som personer. Hun har kigget på Musa. Musa, han er glad for solsikkefrø som snack. Og han, hvis han bestiller, så står der jo en dame og tænker, nej, han er muligvis muslim. Det giver mening. Hvorimod, når jeg går ind og bestiller, så står hun og tænker, nej, han er muligvis idiot. Det giver mening. Og Musa, han får det, og jeg forstår simpelthen ikke, hvad det er, der er foregået. Jeg har godt tænkt over det. Jeg er lidt sur på hende der, kassedamen. Men jeg er eddermame også sur på Musa, for det, han har bedt mig om, det er egentlig bare en sort tjeneste. Nå, men det kan jo hurtigt blive rigtig akavet, for jeg er hvid. Det giver da super meget mening. Der er bare nogle kulturelle sammenstød, hvor du kan ikke bede om tjenester på den måde. Han kan jo ikke ringe til mig og sige, Nikolaj, kunne du ikke her på torsdag lige hjælpe mig med at holde rytmen? Næ. Jeg ved. Ved, kan ikke lade sig gøre. Det går hurtigt gå den anden vej. Jeg kan jo heller ringe til ham og sige, Musa, jeg tænker på, kunne du ikke her på lørdag lige tage ud på Old Irish og blive lukket ind i første hug? Jeg havde inviteret drengene over på en gang mærke bacon uden bacon her for nylig, og det var dejlig aften. Dejlig aften i venners lag. Vi fik lidt at spise. Jeg blev ejset igen. Og der kunne jeg mærke, det var sådan virkelig en aften, jeg havde brug for. Og da drengene, de var smuttet, så står jeg der helt alene ude i køleskabet. Ja. Jeg står helt alene ude i køkkenet, og der er en kæmpe opvask. Der er et hav af tallerkener. Inden i mit køleskab, der er der 2 liter æblemost og 18 flasker luderbenzin. Og mens jeg står der og er i fuld gang med opvasken, så sker der det, der bare ikke må ske. Min opvask, den stopper. Ja, altså hvis der er noget, der er værre end at tage opvasken, så er det, når opvasken ikke vil tages. Og jeg står og tænker, okay, det er sent på aftenen, det vil jeg gerne lade have ordnet, så jeg kan komme i seng. Jeg kigger lige i skabet under vasken. Jeg ejer ikke en svupper. Nå ja, jeg er blevet forladt. Og så lukker jeg i igen. Og tænker, hvad gør man så? Jeg går lige ud og spørger min nabo, om jeg må låne hans svupper. Det er sent på aftenen, det kan jeg godt lide. Så jeg lister ud på opgang. Jeg banker på døren. Og i det, jeg banker på døren, så kan jeg godt fornemme, at på hans dør står der hans navn. Og der går det op for mig. Min nabo, han er fra Nepal. Jeg aner ikke, hvordan man siger svupper på engelsk. I skal ikke se grine, I ved det heller ikke. Der sidder 200 mennesker og tænker, det er en swapper. Det er nemlig en plunger, ja. Men så hurtigt var jeg ikke. Så da jeg banker på, han åbner og siger, yes, hello. Og så får jeg bare mødt ham med et, for helvede. Og så peger jeg ind på min opvask, men det kan han ikke se. For ham, der står jeg bare og peger ind i min lejlighed, mens jeg siger, I know it's late, but I was thinking about you. And do you perhaps wanna come into me? And then I was hoping you could give me a... Og så lukkede han døren i. Jeg har ikke set ham siden. Det bliver en akavet generalforsamling. Og der var virkelig også en del af mig, der tænkte, det er en episk historie. For mig. Min nabo har jo en endnu vildere historie. For han har lukket døren i, og så har hans kone sagt, hvem var det? Det var Mette Frederiksen, der ville have en hånder. København, det har været en udsøgt fornøjelse at optræde for jer. Tusind tak skal jeg have.